og så kunne jeg bare se, at den gik i mål, så det var bare fantastisk og en forløsning, og det var skønt at, og igen, som jeg selv siger, at kunne bidrage til holdet, siden jeg kom tilbage. Der kommer et hjørnespark, og Lau han ligger en super assist, det skal han have. Altså, det er ikke mange af dem, han laver, men han så laver dem, så ligger de der. Og så kunne jeg ligesom bare spige op og give en god power, og så kunne jeg bare se, den gik i mål. Så det var bare fantastisk og en forløsning, og det var skønt at, igen, som jeg selv siger, at kunne bidrage til holdet, siden jeg kom tilbage. Jeg føler selvfølgelig stadig, altså, om det er mål og assist, men bare hjælpe holdet til sejr, men det var fantastisk at kunne score et mål, og samtidig... Samtidig kunne gøre det i den her kulisse med så mange tilskuere på stadion. Det kunne man virkelig mærke. Det var en fantastisk opbakning i dag. Og så kunne score det afgørende mål. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Hvad blev det for en kamp? Jeg tror, du efter cirka en halv time spil, der blev Uday jo udvist for det røde kort. Hvad blev det for en kamp derefter? Jamen, som du siger, det bliver en kamp, hvor vi ikke er ret meget på bolden, og vi skal løbe og forsvare og arbejde rigtig hårdt. Og det synes jeg, vi gør virkelig godt. Folk de løber virkelig for hinanden og giver alt, hvad de har. Og det kunne man også altså, se til sidst. Det var virkelig suverænt. Og som jeg selv siger, så tror jeg, det vigtigste er jo, at vi holder kampen åben, og Brøndby ikke får det mål, fordi jeg tror, at får det mål, så bliver kampen endnu sværere, fordi så skal vi selv op og skabe det. Men i og med, at det er lige, jamen, så er alt åbent. Og selvfølgelig, at vi får det straffet nærmest lige efter, så det var jo også igen mega vigtigt og stærkt, at vi kom tilbage på den måde. Brok, nu overtager vi så femtepladsen fra Brøndby i mesterskabsspillet her, og der er kun et point op til fjerdepladsen og to point op til tredjepladsen. Altså, hvad kan det ikke blive til det her? Nej, men som du selv siger, jeg tror, det allervigtigste for os var, at det hele er åbent. Altså, det er i vores egen hænder. Vi har fire kampe tilbage, hvor det ser godt ud, så det er op til os. Og det vigtigste for os, det er, at vi kan gå ind til kampen og så vide, at vi selv kan afgøre det. Så det er en rigtig god situation, vi har sat os selv i. Så vi ved, at det kræver hårdt arbejde, og så ved vi også, det så vi den første halve time, at hvis vi ikke er der 100%, så får vi problemer, og så får vi problemer med alle hold. Jeg synes, vi har leveret nogle rigtig gode præstationer, specielt den her i parken. Og den her i dag, det var lidt mere, måske ikke så meget spillemæssigt, men mere holdpræstation i det, at vi kommer tilbage på den måde, vi gør. Men det, altså, vi har vist, at vi kan slå alle hold, hvis vi er der, og det skal vi huske at være hver kamp.